Vi skal se lidt på tab og virkningsgrad på vores asynkrone motor. Lige for god ordens skyld, så har vi noget her med effekten P2. Det er drejningsmomentet gange omdrejningstallet gange 2π, divideret med 60. Og vi dividerer med 60, fordi omdrejningstallet det sætter vi ind i omdrejninger per minut. Det kan vi forkorte det her 60 og 2π, kan vi i stedet for dividere med 9,55. Og hvis vi nu ønsker drejningsmomentet at regne ud, jamen så kan vi jo isolere den. Men ellers så ved vi jo godt, at virkningsgrad, det er effekten, der kommer ud af maskinen rigtigt, i forhold til den effekt, vi sætter ind. Og forskellen mellem de to effekter, det er de tab, vi nu har. Og det kan vi se hernede under i et Shankly-diagram for en asynkron motor, hvad vi typisk har tab der. Indgangseffekten, udgangseffekten, og så har vi egentlig her et mellemled, og vi har P1R, er lige med P2S, og det er P1 og P2, altså stator og rotoreffekten, de er ens. Det er statoren, det afleverer, det må være det, rotoren modtager. Ellers på statorsiden, altså på primær side, hvis vi nu skulle sammenligne det med en transformer, jamen der har vi noget kobbertab. Det er variabel, alt efter hvor stor strømstyrken nu er til motoren. Så har vi noget jerntab. Det ser vi, det er konstant, hvis ellers at vi holder spændingen på motoren konstant. Men hvis nu vi kobler motoren i stjerner- og trekantkobling, så vil vi bare sige, jamen så reducerer vi jo spændingen med kvadrat 3, og effekten det reducerer vi med en faktor 3. Så jerntabet kan vi faktisk reducere med en faktor 3, hvis vi går i stjernekoppen i stedet for trekant. Kobbertab på sekundær side eller rotorsiden. Det er også variabel. Det kommer an på, hvor stor strøm der løber i rotorstaven. Og det er så et udtryk for, hvor stor belastning der er på motoren. Og så har vi PMEC, det er mekanisk tab. Og dem siger man, de er stort set konstante, fordi at omdrejningstallet det varierer ganske lidt. Så det er altså lejetab og tab til blæser, ventilation. Det her med tab og virkningsgrad, det har man faktisk samlet her i en oversigt, hvor vi har ud af x-aksen. Der har vi vores P2N, det vil altså sige vores akseleffekt, den nominelle akseleffekt. Og så kan vi se her, her er vi sådan set på fuld last på 1,0. Det vil så også se, at vi kan godt gå over fuld last i kort situationer. Og ellers se ned fra ubelastet og så op til fuld last. Op ad y-aksen, der har vi vores virkningsgrad. Og ligeledes så har vi vores cosinus phi effektfaktor, som vi vil se på. Så har vi fire kurver. To af dem, det er fuld optrukken, det er for stjerneforbindelse. Og den stiplede er for trekantforbindelse. Ser vi på virkningsgrad, jamen så har vi en stor belastning på motoren. Jamen så er det fordelagtigt at køre den i trekantkobling. Men kommer vi ned på meget lav last, så ser det faktisk ud til, ud fra de gode her, at så er det fordelagtigt at lade motoren forblive i stjerne. Og det skal man jo tænke over, at hvis det ellers er muligt i forhold til de belastninger, der nu er på motoren, med hensyn til drejningsmoment. Vi ser også kurver for cosinus phi, hvor den får en stjerne forbundet, der ligger den lidt højere under hele forløbet. Så det er altså det her, vi kan få ud af diagrammet herovre. Det her er jo bare for én motor. Det kan jo være forskelligt fra motor til motor. Og så lige på den her, det kan vi se, at jamen, det er nok omkring i 60% af belastningen. Kører vi over det, så bør man altså lade den køre i trekant. Og ellers så kunne det være en fordel at lade den køre i stjerneforbindelse, hvis man er under den belastning. Alt det her med virkningsgrad, det sætter man en stor fokus på i dag. Og vi har faktisk nogle krav om, at nye motorer, vi skal efterleve nogle normer. Vi kender det inden for for eksempel hårde hvidevarer, hvor vi har klasserne A, B, C, D osv. Og nu har vi faktisk fået
produkterne til at være så gode, at vi har A+, A++, og A3 gange plus, og A4 gange plus, eller hvor langt vi nu kommer. Lignende system har vi inden for motorer. Der kalder vi det bare IE1, IE2, IE3 og så fremdeles. Og her har man været smart nok til at vælge, at det med lavest virkningsgrad, det hedder 1, og jo bedre det bliver, jo højere tal får man. Så der er vi ikke sådan lige begrænset af at gå op i talstørrelse her. Oversigten vi har her, det er for IE1, 2 og 3, og motor med 1, 2 og 3 polpar, og for både 50 og 60 hertz. Så der er jo faktisk mange informationer. Det vi kan læse ud af skemaet her, det er den mindste virkningsgrad, der nu er krævet for, at motoren kan få det her kvalitetsstempel inden for virkningsgrad. Herude til venstre, der ser vi inddelingen i motorstørrelse fra 0,75 kW op til 375 kW. Vi har det også i horsepower. Og så ser vi, at den første gruppe her, hvis man kan opnå den virkningsgrad, der er i tabellen, så kan man tillade sig at kalde motoren for en IE1. Og her har vi to poler, altså et polpar, fire poler, to polpar, eller seks poler med tre polpar, og så henholdsvis 50 og 60 hertz i hver kolonne. Næste højre klasse, det er IE2, og endnu bedre er IE3. Og vi kigger altså længere opad i systemet i dag på IE4, og lurer mig, om ikke det kommer endnu mere med på tiden. Har vi for eksempel en 11 kW motor, og den har en virkningsgrad på, lad os sige, 90%, så skal vi så lige først vide, hvor mange polpar motoren har. Og lad os sige, at den har to polpar, altså fire poler, og det er 50 hertz, så vil vi prøve at se, hvor den er klassificeret til. Det første, vi støder på, altså fire poler og 50 hertz, så har vi 87,6. Og da vi er over med 90, jamen så er den i hvert fald klassificeret til at være IE1. Går vi videre hen, så kan vi sige, at kravet er 89,8. Og da den er 90, så er den også klassificeret til at være en IE2. Går vi videre over, så kan vi se, at kravet for at være en IE3, det er 91,4. Og det efterlever den altså ikke. Så derfor så ender den i en IE2-klasse. Så en oversigt over de her klasser, kvalitetsstempler inden for effektivitet på motorer. Der er mange af de her tabeller, man kan slå op i. Så vi lidt på, hvad for nogle tab, der er i en asynkron motor. Oversigt over virkningsgrad og effektfaktor, når vi ændrer belastningen på en motor. Og noget med hensyn til effekt og drejningsmoment.